bare lave et nyt bænke til ham her. Ja, det dur slet ikke, fordi det bliver endnu værre. Og de er så trætte af mig i forvejen. De har hugklæg alle sammen. Og vi er nu på... Vi går ind i år 4 på den her produktion. Han lavede Kys og Himlen på Vel. Jeg tror, det var i 86 eller 87. Og så i 92, så lavede han Blidt over dig. Der var 5 år imellem, og nu er der så 21 år imellem. Til 3'eren. Når man er ung, så tror man egentlig, at livet var evigt, og det er bare grønt herfra og fremad. Og så efterhånden, så man stepper op og ser flere og flere af dem omkring, så de kraperer. Jamen, så er man pludselig klar over, at tingene er ved at falde i slag, og man skal gøre noget, som på en eller anden måde også binder nogle andre bånd. Nogle gange, så skal man lave noget, man ikke helt selv forstår. Jeg kan ikke se noget, vel? Jeg bliver hysterisk. Det der kan jeg ikke arbejde med. Jeg skal fandme have et langt spejl. Gamle af der fik man smurt maden og stukket ned i kæften. Nu skal man selv smøre det også. Jeg er 60 år, men jeg er jo ikke et eller andet pattebarn, vi har samlet op i. Jeg er jo ikke forældsfaktor, vel? Jeg prøver at beskytte ham så godt jeg kan. Fordi han bliver jo stresset af det, og det er jo synd for ham. Det skal jo ikke stemme med. Du skal have en tone, som kan stemme gitaren. Det er rigtigt. Jeg skal. Jeg har sgu aldrig lovet, at jeg vil være din tekniker. Altså, det er det musikalske, der interesserer mig. En skønne dag på fuld flugt fortegner sig som striber. Til forveksling ligner ord. Alle dem, du ikke fik sagt. Vi har et ufravigeligt princip. Ingen for penge her, nemlig kun børn under 12 år. Simpelthen. Og de har altså fået. Jeg må genbruge, fordi de går i stykker sådan noget. Jeg elsker de her sko. Og så kan jeg også godt lide ideen om genbrug, fordi det kan godt blive brugt op, ikke? Du skal være til stede, og du skal være opsøgende. Du er ikke opsøgende. Du sidder bare derhjemme og siger, du er der. Det er ikke nok. Åh, kæft, Lars. Du bliver ved med at være her. Jeg skal være den der keyboardspiller, du havde, da du var 21. Det er noget, jeg lavede sammen med dig. Det skal jeg føre helt til top sammen med dig. Alle sammen lukket ned, og det sidste sæt tøj er der ikke nogen lommer i. Ingen lommer!